Bor Birgitte herovre i dag? Ja, det er så. Nå. Men det var meget sjovt, fordi i går fik Jeg har bare ladet den trave lidt. Ja. min ven, der hun ved det også nogle gange. Og så fik hun undervisning på det. Og så synes hun, det var så frisk, da Lisa var så. Så hun spurgte mig, om hun kunne organisere med det. Og hun kun lidt sagde, så hun blev siddet på 20 minutter. så den har fået så her den første år for året. Ja. Okay. Hej Lisa. Ja, bare prøv at skridtle. Det er fint. Ja, ja, ja. Ja. Okay. Det er nødt til at se lige pt. Jo.